versus Denmark. Alexandra Turnstrom. Ja, jeg kommer jo nok på en måde ikke til at holde helt vildt meget af den nye kæreste Karsten. Hvis du har brug for en kæreste, så står mit nummer der. Det er Frederik. Jeg ved, det kan være svært med al den længden. Men så er det jo godt, jeg har en anden. Ja. Jamen, det er simpelthen så smukt, det her stof. Et øjeblik, ikke? Hvad er det? Det er nye briller. Det har vi da ikke råd til. Prøv at det. Jan? Nej. Louise, hvorfor er du nødt at købe nye briller? I Profiloptik kan du få Danmark. Du er en fantastisk chef. Sød og flittig, det er du. Undskyld, Piver. Hvad er det lige, du har gang i? Hvad laver du der under, lille skat? Jeg laver en øjerede.